Programmet præsenteres af Varmdrup Møbelhus. Kvalitetsmøbler gratis leveret i hele landet. Programmet præsenteres i samarbejde med Active Liver. Tablet til nedbrydning af fedt. Programmet præsenteres i samarbejde med Ærø Hotel. Danmarks eneste hotel kun for de voksne. Rigtig hjertelig velkommen. Vi skal hilse på dygtige kunstnere. Hør nye sange. Synge med på Evergreens fra det sidste halve århundrede. Og så skal I tippe på aftens hit. Og der er præmie til vinderen her i salen. Derfor, mine damer og herrer. Synge med og tippe. Han forlod rampelyset i 1986, efter mere end 150 pladeudgivelser. Et væld af koncerter, tv-shows og radiohits. Men han lagde ikke musikken bag sig. Turnélivet blev parkeret til fordel for en fremtid som kirkeorganist og sanglærer. Vi har længe ønsket at præsentere ham her i Syng Med og Tippe et Hit. Og et stærkt ønske har en fantastisk kraft. Til en Syng Med og Tippe et Hit-koncert snakker vi backstage med en pige, der har været med til at arrangere koncerten. Hun fortæller, hvor meget folk nyder gensynet på DK4 med kunstnere, der har skabt lys og glæde med deres gode sange. Claus fortæller så, at vi har en ønskeliste over kunstnere. Og han nævner i den forbindelse en bestemt herre. Men sanden, om så ikke pigen storsmilende siger, jamen, ham går jeg det til sang hos. Vi tog kontakt, og det er mig en ære at byde velkommen til Henning Wilén. Så kører vi den triste vej til havnen, ned til skibet, hvor jeg snart skal gå ombord. Derhjemme har jeg knudet dig i favnen, og smerten ved at skilles er så stor. I aften vil jeg stå i agterstavnen, og så mindes jeg de sidste afskedsår. Du er vidunderlig, så ræk mig dine hænder, lad smile som jeg kender følge mig. Du er vidunderlig, til afsked vil jeg sige, altid elske dig. Den fremtid, som nu venter mig derude, vil helt forandre livet, vi har kendt. Der var alt for meget her, som gik i knude, ting som aldrig burde være hent. I nat, når morgenen skinner på din rude, så tag det som en hilsen, jeg har sendt. Du er vidunderlig, du knuger dine hænder, men smilet som jeg kender kommer frem. Tusind varme tanker hjem. En hver som elsker tror i afskedsstunden, at nu er alt forbi evighed.
sidste gang jeg kyssede dig på munden, slog et håb i hjerte ned og gav mig fred med et af alle. Og jeg ved, vi ses igen, min kærlighed. Du er vidunderlig, så ræk mig dine hænder. Lad smile, som jeg kender, følge mig. Du er vidunderlig, til afskedet vil jeg sige, min pige. Jeg elsker dig. At det er skønt at se stjerner lyse igen, udelukker ikke, at vi også glæder os over nye navne. Den unge mand, vi nu skal hilse på, er ikke ny i showbiz. Han har været aktiv i 25 år på landets teatre og musikscener, mens popsangeren i ham er af lidt nyere dato. Sangen, han vil synge, er nok en af de ældste sange, vi har haft med i Syng Med og Tippet Hit. Den blev udgivet i 1827, og dengang var den allerede kendt. Den har været hit for verdensstjerner som Marlene Dietrich og, hold lige fast, Elvis Presley, mens han var soldat, sang hele verden med på Musiden. Herhjemme er den seneste udgave, jeg er bekendt med, fra Danstoppens, fra Hjortings Danstop faktisk, vel at mærke indtil i aften, hvor vi igen skal lytte til Det går op, det går ned. Velkommen til Ulrik Åby. Før var han millionær og gik rundt i fine klæder. Nu er jakken slidt, han kan. Tak til Ulrik Åby. Og her kommer aftenens første spørgsmål. Aftjente Elvis Presley det meste af sin værnepligt i Tyskland? Ja eller nej? For at være med i konkurrencen her i salen, skal I udfylde jeres kupon med et kryds i ja eller nej.
Hjemme i stuerne kan I også gætte med. De rigtige svar, dem får I senere i showet, når vi trækker vinderen. Vi har haft to drenge til at åbne aftenens Syng med og Tip et hit, så nu må det være pigernes tur. De er lige ankommet fra Tyskland. Velkommen til Franzi og Julia, som synger Ich lehn mich an dich. Meine Damen und Herren, hier kommt die Geschwister David. Tak til Geschwister David. De har rejst langt for at være med i Syng med og Tip et hit. Spørgsmålet er nu. Franzi og Julia kommer fra Frankfurt. Har de rejst mere end 400 kilometer for at være med her i aften? Ja eller nej? I 70'erne og 80'erne gjorde Claus og Servants meget ud af at kunne gå ind på scenen og synge en Grand Prix-vinder samme aften, som sangen vandt.
Så der var fart på i pausen, efter at vindermelodien var blevet bekendtgjort. I 1975 vandt Holland med sangen Dinge Dong, og den nåede Klaus og Servants at få turboøde i pausen, så de kunne gå ind og fyre den af. De var dog slet ikke enige i, at sangen skulle have vundet. Men det var nu meget godt, at det ikke var deres favorit, der vandt, for den havde de ikke kunne klare på et kvarters pause. Det tog dengang flere øveaftener at få den på plads, og det har i denne omgang taget en hel øveaften at få den støvet af. Så de nu kan præsentere deres favorit fra det internationale Melodi Grand Prix i 1975, Let Me Be The One. Loving you tonight. Let me be the one to really hold you tight. I'll even bring along a magic moon just to make you feel alright. So let me be the one who's loving you tonight. Let me be the one who takes you by the hand. Let me be the one who always understands. Everybody knows we've been good friends, but I think the time is right. So let me be the one who's loving you tonight. You and I could have an affair. All you gotta do is make sweet music go anywhere. Building highways, taking us there. As long as I loving you tonight. Let me be the one to really hold you tight. I'll even bring along a magic moon just to make you feel alright. So let me be the one who's loving you tonight. Kommer aftenens spørgsmål nummer 3. Var det The Shadows, der til Grand Prix i 1975 sang Let Me Be The One ind på en anden plads? Ja eller nej? Et af de vigtigste emner i den globale politik er ønsket om en grøn planet. Problemet havde ikke været så omfattende, hvis vi havde hørt bedre efter, hvad Henning Wilén sang, da han for knap 50 år siden gav os elefantsangen. Se mig sagde en elefant, se mig hvis du tror du kan. Hvorfor skal dyr i hele verden frygte for den kloge mand? Se mig sagde en elefant, hvis du er den kloge mand, hvor
For har du forgiftet verden, vores luft og vores vand? Mennesket slår alt ihjel, kun for at få det bedre selv. Mon han når han får sin regning, kan betale al sin gæld. Hør her, sagde en elefant, det er vanvittigt, ikke sandt. Hvis jorden bliver så forurenet, at alle dyr en dag forsvandt. Hjælp mig, sagde en elefant, jeg er dyrenes gesandt. Så hør min bøn, bevar naturen, jungle, skov og grøftekant. Mennesket slår alt ihjel, kun for at få det bedre selv. Mon han når han får sin regning, kan betale al sin gæld. Menneske, hør på mig, sagde elefanten. Hvis vi ønsker den verden, som vi kender, skal have en fremtid, så må vi, både mennesker og dyr, holde sammen. For kun sammen kan vi overleve. Hør den kloge elefant, tænk hvis den en dag forsvandt. Nu må vi høre på dens varsel, for hvert ord den siger er sandt. La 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 la. Mennesket slår alt ihjel, kun for at få det bedre selv. Mon han når han får sin regning, kan betale al sin gæld. Tak til Henning for at minde os om, at en grøn planet ikke er en selvfølge. Nu er det ikke kun klimaet, der er i fare på vores planet. Jeg var i hvert fald ikke længere om at være fuldstændig enig med Ulrik Aaby i, at en fremtid uden sult og nød og uden krig også står højt på ønskesedlen. Og jeg vil hjertens gerne være medunderskriver, når han sender et brev til himlen. Jeg har talt med min kære ven om hans gode gamle dage. Han kunne huske alting igen. Hvert et minde kom tilbage. Alt kan jo ske, men jeg tror, at mange ting er givet. Der er mere mellem himmel og jord, som følger os gennem livet. Jeg har skrevet et brev, et brev til himlen. Stok og gik
af livets ukendte stier. Himlen lyste pludselig op, og der duftede af sommer. Jeg sad og tænkte på vores snak, på vores forventninger til livet. Men da han lagde sin hånd på min, sagde han, tag aldrig noget for givet. Jeg har skrevet Lad os håbe, at Ulriks brev når frem, så der kan blive sat en stopper for krig og nød. Nu skal vi have et af Henning Wilens største hits. Det var hans lille datter, Malene, der lagde stemme til, dengang de indspillede sangen. Men hun var for ung til at rejse med rundt og optræde, så Henning havde en dukke med, når han sang den til koncerter. Da vi bad ham om at synge telefonen, sagde han, nej, dukken, den er væk, og lille Malene, hun er 53 år i dag. Men hvis vi kunne finde en ung pige, dygtig nok, til at klare rollen, ja, så vil han gerne ringe hende op. Jagten gik ind, og vi fandt Molly. Nu ringer han. Hallo? Fortæl mig, tror du din mor har tid? Be hende om at komme til sin telefon. Åh, du har manden, der ringer så tit. Min mor er i bad, og hun kan ikke tage telefonen nu, tror jeg. Kære, prøv en gang, for det er meget vigtigt. Kan du lige tro? Hvorfor vil du tale med min mor? Hver gang er det dig, der ringer, siger min mor, jeg skal sige, hun ikke er hjemme. Fortæl mig lidt mere om dig selv. Er du begyndt i skole? Ja, det er du vel. Nej, ikke endnu, men jeg går i børnehave, mens mor er på arbejde. Og så henter naboen mig, for jeg har ingen far, forstår du. Du kære, det er 6 år siden, jeg har set dig. Så hvor gammel er du nu? Jeg er kun 6 år, så det må være længe siden, du har kendt min mor, for hun har aldrig fortalt mig, hvad du hedder. Min egen telefon gør mig bedrøvet, når hun med søde ord giver
giver mig besked fra hendes mor, en tåre på vej i telefonen. Der var trods alt en gang, da hun var min. I sommer var du der med din mor på ferietur til stranden i et sommerhus. Ja, det var jeg, og jeg kan så godt lide at svømme, og du kan tro, jeg er god til det. Men hvor kender du vores sommerhus fra? Kære, du er så sød, jeg elsker dig, min pige. Kan du tro, jeg gør? Hvorfor siger du, du elsker mig? Jeg har jo aldrig set dig. Du snakker så underligt her, mand. Ligesom om du græder. Min egen telefon gør mig bedrøvet, når hun med søde ord giver mig besked fra hendes mor. En tåre er på vej i telefonen. Der var trods alt en gang, da hun var min. Men nu er det forbi, det er for sidste gang. Jeg siger farvel nu, jeg flytter langt herfra endnu i dag. Prøv nu en gang til. Jamen nu går mor. Prøv på at nå det. Det kan jeg ikke, hun er gået. Hvis det er sandt, så siger jeg farvel. Farvel, herr mand. Farvel, lille ven. Tak til Henning og Molly. Det holdt hårdt ikke at blive våd i øjenkrogene. Direkte til aftens fjerde og sidste spørgsmål. Måtte telefonen tage til takke med en enkelt uge på Danstoppens første plads? Ja eller nej? Og så skal vi til at tippe her i salen. I skal sætte en cirkel om den sang på kuponen, som I mener bliver aftenens hit. Blandt de, der har flest rigtige ja-nej-svar og som har tippet på vindersangen, trækker vi senere lod om en præmie her i showet. Jeg håber, I også hjemme i stuerne vil gætte med. Her kommer i hvert fald de fire sangtitler med deres tilhørende spørgsmål. Gæstvist af David på scenen, fordi jeg kunne rigtig godt tænke mig at høre, om det er første gang, at pigerne er i Danmark. Så seid ihr zum ersten Mal in Dänemark? Ja, liebe Karin, wir sind zum ersten Mal in Dänemark und freuen uns sehr, bei dieser wunderschönen Show dabei sein zu dürfen. Wir danken, dass Sie hier gekommen sind. Ja, skal det ikke lige have et ekstra bifald for det, hva'? Og så kunne jeg rigtig godt tænke mig at spørge dem, hvis nu ikke de skulle hjem til Tyskland og lave koncerter, hvor lang tid vil de så blive her i Danmark? Så wie lange wollt ihr bei uns in Dänemark bleiben? Von jetzt an für immer. For evig altid, og det er titlen på deres næste sang. Værsgo! Von jetzt an für immer. Den ganzen Tag.
Jeg er simpelthen imponeret over så mange, der synger med på pigernes sang. Men det er fordi teksten står deroppe på storskærmen på første sal. Nå, okay. Ej, altså, det kan altså også. Det kan altså også være, fordi de har set både pigerne og hørt sangene på DK4, når de laver Slagertoppen. Der har de nemlig tit været med. Mm. Så er det derfor. Der er en forklaring på alt. Hvor er Karin? Karin? Det ved jeg ikke. Hun er måske ude og pudre næsen. Eller også så er hun spændt på, hvilken sang, der vinder i aften. Jamen, så er der jo frit slag. Ved du hvad? Eller ved I hvad? Så synes jeg faktisk, at vi skal tage publikum med til en snigpremiere på en sang fra vores kommende album. Nej, skal vi til Himalaya? Ja, med vandrestok og på bare tæer, du. Ej, det bliver fedt. Tilbage i 68 var vi en kæmpe flok, der mente, verden skulle forandres helt. Var kærlighed og blomster, børn og harmoni. Rådets over hørte man os sige. Og vi skulle rejse ud og skabe røre. Men jeg blev glemt, da toget det skulle køre. Nu tager jeg til Himalaya. Jeg gider ikke gå og vente mere. Så nu tager jeg mest sig selv. Der bliver postet billeder overalt. Ingen gider tage den pilgrimstur, vi drømte om. Det er som om, at glæden aldrig kom. For vi skulle
skulle rejse ud og finde lykken. Men jeg blev glemt, da billetten gik i trykken. Nu tager jeg til Himalaya. Jeg gider ikke gå og vente mere. Så nu tager jeg til Himalaya. Jeg går med hat og vandrestok og bare tæer. Mange vil nok sige, at det er en utopi, at man vil stanse krig med kærlighed. Kald mig bare naiv og gammel flipper, hvis du vil. Det vi troede på, det står jeg ved. Tag bare med. Nu tager jeg til Himalaya. Jeg gider ikke gå og vente mere. Så nu tager jeg til Himalaya. Jeg går med hat og vandrestok og bare tæer. Nu tager jeg til Himalaya. Jeg gider ikke gå og vente mere. Så nu tager jeg til Himalaya. Jeg går med hat og vandrestok og bare tæer. Jeg går med hat og vandrestok og bare tæer. Men hvor er Karin? Hvor bliver hun af? Jeg er lige her. Og tusind tak til Claus og Servants for turen til Himalaya. Lige inden vi får vinderen her i salen, så vil jeg gerne give jer de rigtige svar på vores fire spørgsmål. Spørgsmål nummer et, det var: aftjente Elvis Presley det meste af sin værnepligt i Tyskland? Det gjorde han. Nummer to, Franci og Julia, de kommer fra Frankfurt. Har de kørt mere end 400 kilometer for at deltage her i aften? Det har de. De har kørt 900 kilometer for at være med her i dag. Var det The Shadows, der til Grand Prix i 1975 sang Let Me Be The One ind på en anden plads? Ja, det var det. Sidste spørgsmål, nummer 4. Måtte telefonen tage til takke med en enkelt uge på Danstoppens første plads? Nej. Ved I hvad? Den var med i 11 uger. Og ud af de 11 uger var den nummer 1 8 gange. Ja, fantastisk. Og se, så er jeg spændt på, hvilken sang, der bliver aftenens vindersang. Så nu har jeg kontroltårerne i min øresnegle og får lige om et øjeblik oplyst, hvilken sang, der bliver aftenens vindersang. Og det er telefonen, der har fået flest stemmer. Blandt de, der har stemt på telefonen, og som har flest rigtige ja-nej-svar, vil vores synge med og Tippet Hit Computer nu om et øjeblik trække aftenens vinder. Vinderen er... Søren Møller! Ja! Jeg har et gavekort til dig, og nu skal du bare se, det kommer Sanne med her. Og det er et gavekort til Dansk Lærerparade 2024, hvor du sammen med en ledsager har mulighed for at komme rundt, når vi besøger de forskellige byer. Og der er også en buket blomster. Ja, men dog. Sådan. Fantastisk. Og Søren, så kan jeg lige spørge dig. De der blomster, det er altid godt at give fruen blomster. Så har du fruen med i aften? Ja, det har jeg. Hun sidder lige der. Wow. Så kan du godt regne med at få blomster. Ja, ja, men det er godt. De hænger altid løs på mig. Nå, okay. Det er okay, det er og godt. Og jeg har været gift sammen med hende i 48 år. Ah, hvor er det fantastisk. Ja, dejligt. Det er ja, det er godt. Så mine damer og herrer, endnu en gang et kæmpe bifald til Søren Møller. Værsgo. Og nu skal I opleve noget helt fantastisk. Vi har stiftet bekendtskab med mange spændende instrumenter i vores Syng Med og Tippet Hit Shows.
panfløjte, trombone, trompet og endda en sækkepipe. Nu skal I hilse på 4 flaskedrenge. Og nej, de samler ikke på flasker for at score panten. De spiller på flasker. De er medvirket i shows ude i den store verden, blandt andet Britain's Got Talent. Her er Bottle Boys med Billie Jean på flasker. Oh yeah. Mange tak. Ja, og se, jeg har kun set Britain's Got Talent på tv. Ja. Aldrig oplevet det, hvor jeg har været med til en optagelse, for eksempel. Det må have været helt enormt voldsomt og fantastisk at have været med. Er det ikke rigtigt? Jamen altså, det er jo en stor ære at blive inviteret hele vejen til England for at lave det, og så sidde foran, eller stå foran Simon Cowell, og vi kom ind på scenen der, og han er sådan, okay, nu kommer det nye Backstreet Boys, og så synger vi ikke, så spiller vi, så er det sådan, ja, okay, fint nok, men det gik super godt, og mega mange visninger på YouTube efterfølgende, så det er helt perfekt. Fantastisk. Hvordan opstod sådan ideen til at spille på flasker? Jamen altså, vi var faktisk til en fest på et tidspunkt. Ja. Og ja, så ville vi gerne imponere nogle damer, tror jeg. Og så var vi sådan, okay, vi kan lade os spille noget musik, men der var ikke nogen instrumenter, det var sådan lidt, det var problemet, så jamen så lad os prøve at måske bare trutte nogle flasker i stedet for. Og så begyndte vi sådan at stemme de der ølflasker der med forskellige mængder øl, og det er faktisk hårdere, end man troede. Og så vi blev mere og mere kreative, som vi gik fremad, men altså, så opfandt vi faktisk verdens første pantfløjte. Ja, fantastisk. Problemet er lige så snart, at man stemmer for dybt, så skal man starte forfra med en ny øl. Okay. Okay. Hvis du er lidt for lav, så må vi tage næste øl. Prøv at høre, nu hvor I har proppen af, kunne vi så ikke få en af de gamle danske kendte sange? Det kan du tro. Ja. Så pyt. Okay, godt. Okay, så. Ja. Er I klar? Ja. For I skal synge med. Thank you.
Sådan. Tak. Tak skal I have. Mange tak. Fantastisk. Kan I have det dejligt? Ha' det godt. Drengene elsker at spille. Det eneste, de ikke er så meget for, det er at sige farvel og afsked. Men Claus, hvad er det så, vi siger? Vi ses igen. Vi ses igen. Det er min afskedssang. Du ved, at jeg vil savne dig. Og tiden bliver så lang. Men hvorfor gå og tænke på en sorg, der svinder? Ærø Hotel, Danmarks eneste hotel, kun for de voksne. Programmet præsenteres af Varmdrup Møbelhus. Kvalitetsmøbler gratis leveret i hele landet. Programmet præsenteres i samarbejde med Active Liver. Tablet til nedbrydning af fedt.